Vi er taget til Silkeborg for at møde folken bag hjemmesiden ghosthunting.dk. Ghosthunting vil gerne bevise, at der findes spøgelser. Velkommen til det uforklarlige. Hvad er det værste, I har været udsat for, når I har været ude ved spøgelseshuset? Det værste, vi har været ude for? Jeg tror, det har været, da vi var på... Jamen, det har været... Har det ikke været Troldhed togstationen, det har været det værste ved? Det har i hvert fald været ikke mystisk derude. Det har det. Hvor vi... Vi fik det desværre aldrig på video, men vi sagde faktisk til ånden, at de skulle lukke døren, hvis de ville have, at vi skulle gå. Vores håndholdte kamera, det løber så tør for strøm, faktisk minut inden, og der blev døren så smækket lige efter. Og så måtte vi jo ligesom gå derfra, ja. Fordi altså, vi havde spurgt om, vi skulle gå, så skulle den lukke døren, og den blev altså lukket. Og så forlod vi det. Så det er nok det mest uhyggelige sted. Hvad er det for noget udstyr i, som I arbejder med? Vi har jo alt fra videokamera til håndholdte kamera til et normalt digitalt kamera. En af de ting, jeg rigtig godt kan lide at bruge, det er en diktafon, hvor vi så optager alle de lyde, der er omkring os. Nogle gange så kommer der simpelthen nogle lyde på det, vi kan høre på computeren, som vi ikke kunne høre derude. Det synes jeg er rigtig spændende. Men ellers så har vi jo, jamen, vi har noget, der hedder en K2 EMF-måler. Der er en teori om, at en ånd udsender noget EMF-elektromagnetisme omkring sig. Og det kan man så måle med det. Har vi noget, som skulle være en EVP, som vi har fundet hos nogen? Det er vi så lidt i tvivl om, hvorvidt er en EVP. Det var egentlig, fordi vi lagde mærke til, at bølgerne her, som du kan se her, det er fra stemmer af. Altså ganske normale menneskestemmer. Der lagde vi mærke til, at der var noget af det her, der faktisk passede med den bølgelængde. Det kan vi se, hvis vi lige markerer det her. Det passer faktisk rigtig godt der og der. Det der, det var meningen, det skulle være EVP'en. Og det der, det er så personen. Vi kan lige prøve at høre det. Kult. Så det der kult, der bliver sagt her, det var meningen, det der egentlig skulle være en EVP. Men som både kan høre og se, så er vi ret sikre på, at det er den samme person, der siger kult, som siger det her. Kult. Men det er jo en af de metoder, som vi kan bruge til at finde ud af, om det egentlig er os. Ja, udelukke os selv. Ja, præcis. Om det er os, der laver lyden, eller om det er noget andet. Ja, præcis. Det er blandt andet en af de ting, vi bruger meget. Mm. For at se, om det ligger i samme tone, eller jeg selvfølgelig. Ja. Altså, det hele det er jo kun teorier, og det er jo super spændende at høre om nye teorier. Vi prøver også med nye teorier hele tiden. Vi har prøvet med lufttryk, har vi ikke? Den har vi også prøvet med. Ja, hvor vi bedte ånden om at sænke eller hæve trykket i et lille plastikrør. Der skete ikke noget, men vi har prøvet med, hvad var det, temperaturmåler. Temperaturmåler, ja. Hvor var det henne? Det var på Gamle Ry Galjebakke, ja. Hvor vi... brugt et infrarødt termometer, hvor vi så beder ånden om at sænke temperaturen på det pågældende sted. Og det sker faktisk, da vi er derude. Men det kan I også se mere om på hjemmesiden, der er videoklippet inde, hvor den faktisk sænker sig. Jamen, det er også lige det. Prøv at flytte den. Jamen, det var et spørgsmål, når der gik noget udenfor. Det lyder faktisk lige sådan. Har I nogensinde blevet bange, når I har været ude om natten og lavet optagelser? Altså, jeg må sige, det har jeg været.
Den eneste gang, jeg har været med, det var på en nedlagt kirkegård. Og der beder Thomas så den her ånd om at komme tæt på os. Og lige pludselig så mærker jeg jo så noget, der træder mig over tæerne. Der må jeg sige, der var jeg godt nok skræmt for livet. Og jeg har ikke været med siden. Og jeg ved heller ikke lige, om jeg kommer med forløbig, fordi den oplevelse, den har sat sig. Du blev også lidt hvid i hovedet, da det skete. Men om vi, jeg vil ikke sige, vi er, eller personligt, så er jeg ikke bange. Bange er et meget stærkt ord, men man er hele tiden spændt, nervøs. Fordi du ved ikke, hvad det er, du kommer ud til. Det kan lige så vel være, du kommer ud til, og der er ingenting er, og det er bare stille og roligt. Så er det jo ikke værre end at gå ind i et andet hus, når det er mørkt. Men så snart der sker ting, hvis du hører stemmer, ting der rører på sig, sådan noget, så får du altså ikke en angst, men du er jo hele tiden på dupperne. Altså, det hele det kører på en. Det er jo også det, der er lidt sjovt ved det, egentlig. Og så selvfølgelig, hvis der sker nogle vilde ting, så jo, så får man en chok. Og så bliver man altså bange, fordi man ikke lige er forberedt på, at enten vinduer eller døre, de lukker. Altså jeg vil sige, når vi bruger den der med gør et eller andet, hvis vi skal gå, og hvis det så sker, altså så har jeg måske lidt travlt med at komme ud af den bygning. Altså jeg har en stor respekt for, når vi får at vide, hvad vi skal gå, fordi vi ved ikke helt, hvad det er, vi arbejder med. Når vi får at vide, hvad vi skal gå, jamen, så insisterer jeg kraftigt på, at vi går hurtigt. Og der har jeg så lidt mere travlt med, at jeg skal lige have et billede med. Jeg skal lige se, hvad der sker. Og det, ja, det kan man jo ikke lade være med. Men selvfølgelig, vi forlader vi stedet, fordi som Benjamin også siger, vi ved ikke, hvad det egentlig helt nok det er, vi arbejder med. Selvfølgelig har vi en masse teorier om det, men vi ved jo i vildeste fantasi ikke, hvad det kan gøre og hvordan det ledes. Men det er jo det, vi er, ligesom har besluttet os for at bevise og finde mere ud af. Hvis du mener, at lyset irriterer dig, så sluk lyset. Ja, luk døren noget mere. Du kan godt. Hvordan bliver man til et spøgelse? Ja, men der findes mange teorier over, hvad er et spøgelse overhovedet. Altså, jamen, kristendommen, den nævner jo ikke noget om spøgelser. Altså, jeg er opvokset kristen. Og der lærer man i, jamen, du bliver ikke til noget spøgelse, du kommer i himlen, du kommer i helvede. Og så resten er dæmoner. Altså det, vi finder, det er dæmoner. Det tror jeg ikke. Overhovedet ikke på nogen måde. Jeg ved ikke, hvad det er, vi snakker med derude. Men om det er noget, der altid har været her. Er det bare noget energi, der er i nogle bygninger, eller er det afdøde? Altså, det ved vi ikke. Men det er jo det, vi prøver at finde ud af. Ja. Ved I så, hvordan et spøgelse som kan se ud? Ja, det ved vi. Eller jeg gør i hvert fald personligt. Jeg har set et, eller jeg har faktisk set 2-3 stykker. 3 helt nøjagtigt, ja. Og det, altså, du kan ikke beskrive et, du kan ikke sige, at et spøgelse ser ens ud hver gang. Personligt har jeg set en person, ligesom du sidder der. Og det var så min mor faktisk, der er død. Hende så jeg køre i en bil imod mig. Og jeg blev meget overrasket. Og så har jeg set en hvid sky, agtig vatsky, men hvor du kan se ansigtet af personen, men der var ikke andet af kroppen. Og andre, de siger, at de ser sorte skygger. Det har jeg så personligt ikke set. Tager I også ud til forskellige hjemmesøgte huse? Altså, ja. Det er jo så jorden, der hovedsageligt står for det. Ja, altså jeg står meget med kontakten til folk. Altså de har mulighed for at skrive til os. Og så undersøger vi jo selvfølgelig og hører deres fortællinger. Og så laver vi lidt research omkring stedet, om det har lagt på nogle specielle steder. Altså, om der har været noget der før. Og så aftaler vi egentlig med folk, at vi kommer ud og laver vores undersøgelser derude.
til at se masser af gyserfilm. Altså, jeg gør i hvert fald ikke. Altså, jeg har selvfølgelig set den der Paranormal Activity, men der synes jeg nu ikke, der var så meget i den. Men ellers så holder jeg mig lidt væk fra de film af. Jeg tror, vi får gys nok næsten hver weekend. Men selvfølgelig så kan vi da godt se en gyserfilm, eller jeg kan i hvert fald godt, personligt. Jeg ved ikke lige, hvordan Benjamin han har det på det punkt. Jeg sidder som lidt pinlig her jo. Altså, jeg kan godt tage ud på et hånd eller et eller andet og være stille og rolig, men hvis jeg skal hjem og se en gyserfilm, jamen, jeg får at vide, at jeg er værre end selve gyserfilmen. Sidder og råber og skriger. Så. Ja, dem er jeg ikke for god til, men jeg kan godt lide at se dem. Det lyder farligt at sige, at de er onde. Fordi jeg kender mange, som spiller det her ånden i glas. Og der er mange, der forråder, fordi det kan komme en ånd og ind. Det kan der. Altså, det fraråder vi så også på det kraftigste, at det er altså ikke en... Man hører ungdomsskoler, og, hvor de sidder og spiller det nede i gymnastiksalen om natten og alt det her, men vi vil simpelthen fraråde det. Fordi at der er så mange ting forbundet med det. Og altså nu har vi jo ligesom en gruppe, hvor vi leder efter spøgelser. Og vi ved ikke engang helt, hvad de kan endnu, og hvad de ikke kan. Og hvis du så får noget startet op, som du ikke selv har styr på. Vi har ikke engang styr på det, og nu har vi jo arbejdet med det i 2 år. Er det ikke sådan noget i den stil? Jo, i krummen der har vi det. Ja. Så vi kan ikke engang styre det. Så folk nede på en ungdomsskole, det vil vi ikke anbefale i hvert fald. Nej. Altså, så er det jo næsten bedre at bare komme og spørge, om de ikke må komme med os en tur. Ja. Fordi det der ånd i glas, det er noget fejl noget. Det er meget, hvad folk siger. Hvad er en klæbeånd? En klæbeånd? Jamen, klæbeånd, det er vel, når en ånd klæber sig til en person. Lige meget, hvor personen tager hen. Hvis I har set film Paranormal Activity, der er det jo egentlig en klæbeånd. Fordi den pige, der nu er med i den, lige meget, hvor hun flytter hen, så er der hele tiden en ånd, der følger hende. Det kan
jo også være efter teorien i den virkelige verden. Altså, lad os nu sige, at min mormor, hun død. Så lige meget, hvor jeg flytter hen, så er hun der for at passe på mig. Eller et eller andet. Det kan også være en, der vil mig ondt, det ved jeg ikke. Men teorien er, at der er en ånd, der følger dig lige meget ved. Altså, det er klæbeånds teorien. Ja. Ja. Og så kan der jo selvfølgelig også være en klæbeånd til et hus. Som, ja, som vi snakkede om før, der er måske en grund til, at der er en ånd i et hus, og den bliver ved med at være der i en eller anden grund. Ja. Så I har ikke oplevet i jeres familie, eller her, overhovedet, at der har været en klæbeånd? Nej. Nej, overhovedet ikke. Til at klokken 12 til hvad? Om morgenen bliver på langt, eller hvad? Som regel, så er vi der klokken 12, fordi der er jo... Det er ikke os, der siger det, men det siger man generelt, at klokken 12, der spørger det jo. Men så er der også en teori om, at klokken 3 om natten, der spørger det faktisk også mere. Altså på de tidspunkter skulle det være mest aktivt. Men vi har det sådan, vi tager derud, og hvis der sker meget, jamen, så kan vi jo være der til klokken 4 om morgenen, 5 om morgenen. Men det kan også være, at der bare ingenting sker og sådan noget, og så, jamen, vi prøver jo selvfølgelig, det er jo ikke sådan, at vi bare siger, nej, der sker ingenting her, så går vi. Vi prøver, men selvfølgelig, jo mere der sker, jo længere bliver vi. Hvor tid er ude hver dag, eller hvad? Benjamin. Ej, det er sådan lidt, hvor travlt vi har. Her på det sidste, der har vi været ude, det er cirka hver 14. dag. Jo, det er cirka hver 14. dag. Ja, der er omkring. Og så... I de lange perioder kan der godt gå en måneds tid imellem. Og det er jo kun på hobbybasis. Altså, vi alle sammen har arbejde og skole ved siden af. Så det foregår kun i weekenderne, hvor vi stort set tager afsted. Nej, herovre. Over i det rum derovre. Hvad er det ikke på? Jeg tænker bare på, at vi hører os selv så. Jamen selvfølgelig vil vi høre os selv, men når vi så går ud, det er bare sådan, at det ligger et sted. Har I prøvet at mærke, hvor hårdt det er så at rejse sig? Ja, det har vi prøvet en par gange, synes jeg. Ja. Jeg har i hvert fald. Nu lige den station, hvor vi skal ud på her til aften. Da vinduet det blæser op af sig selv. der blev vi nok nogle små kyllinger begge to her, må jeg nok ærlig. Det kan man også høre. Fordi altså, det var vi slet ikke forberedt på. Lommelygterne ryster, fordi vi står sådan her totalt paniske. Jeg kan jo ikke se, hvor det er henne. Altså, hvor spøgelse er, som sikkert lige par lande. Nej, men som du kan se på videoen på hjemmesiden, så står vi og snakker til ånden og beder dem om, og vise, at den er der på en eller anden måde. Og der er vinduet så lukket ned i en bygning ned bag, eller i væggen ned bagved, der er vinduet lukket. Og så står vi sådan lidt og filmer rundt, og så lige pludselig så bliver det der, den ene af de vinduer altså bare flået op. Og der hopper han en meter, og så går der sådan lidt tøs i det, fordi han griber fat i mig, og jeg griber fat i ham, og så går der sådan lidt tøs i det, ikke? Og så bagefter, rolig, fordi vi skal jo stadigvæk finde ud af, hvad der lige skete, men når du slet ikke er forberedt på det, så, ja, og så står hårene bare. Altså, er lukket døren, eller vinduet til igen, eller står det pivåbent? Ja. Vinduet, det stod åbent der, men det er også på den station, hvor vi oplevede, hvor vi så spørger om at de skal lukke døren, så går vi, og den bliver så også smækket. Kan du prøve at smække en, der sætter på os? For eksempel den, jeg lyser på nu. Fuck! Døren, Benjamin. Den der? Den lukkede lige. Det skal lige siges, den aften der var det jo fuldstændig vindstille. Og der var jo ingen vind, overhovedet ikke. Men igen, det er jo ikke noget, vi faktisk kan dokumentere. På vores video der har vi jo ingen vindmålere sat op. Altså. Jamen også folk, der ligesom har set den video, jeg ved ikke, om den kan I jo selv se, men nogle af de med sammen, ja, men det er bare jer, der klipper i det. Mm. Ja, vi har klippet filmen til på hjemmesiden, og det er fordi, vi kan ikke sidde og vise en halv times film, det er der ingen, der gider. Vi klipper hen til, hvor det sker, og det,
Og så nogle folk, de siger, jamen hvorfor filmer I ikke derhen mod? Jamen hvis vi vidste, det ville ske, så havde vi også filmet der. Altså det var jo noget, der sker i løbet af et splitsekund, og så er det jo bare drejekameraet, og så ryster du samtidig, og Benjamin står og skriger, og jeg går i panik, og jamen altså, ja, altså. Altså, men igen, hvis folk de mener, at vi snyder, og det er der jo altså desværre nogen, der gør, men så skriv til os, så får de sendt hele materialet, og så kan de se den videoen i fuld længde. Vi har alt materiale, vi sletter ikke noget, det samme med lydene, alle lyde, hvad vi klipper ud, det har vi alt sammen i original længde og uden noget som helst. Hvad er det for et sted, vi skal hen og se her i aften? Jamen, vi skal ned til Troldhed, nedlagte stationsbygning. Stationen, inden der kom en kirke til byen, der har stationen faktisk været brugt som kirke. Begravelser har foregået fra venteværelset, hvor vi også kommer ned i. Der har de faktisk brugt rummet som kirke. Og det er jo faktisk stationen, der ligesom byggede byen. Der har været rigtig mange tog med brunkuls... fra brunkulslejre, og der har været rigtig, rigtig meget trafik fra folk, der har skulle arbejde i de brunkulslejre. Og det er faktisk derfor, vi tager derud. Fordi der har været en masse aktiviteter, det har så været brugt til missionshus og kirke og sådan nogle ting. Skal vi ikke til at komme afsted så? Jo, god idé. Lad os det. Lad os det. Ja, det må I vente med at se til næste uge. Smæk den dør.